Ikke for ja. Måske lidt derhjemme, men det siger vi ikke til nogen. Ja, det virker jo ikke, jo. Jo, det gør jeg. Prøv at gå ned i vandet og sætte dig på den, så finder du ud af, om det Nej, Simone, det var gas. Jeg vil godt se det. Den er ikke klar til det nu. der er vand inde i den. nok. Der var vand inde i den. Mona, du må ikke ødelægge min baby. Der er masser af andre babyer her. Det gør hun ikke. Gør du ikke, Simone? Gør det nu. Jeg slader til Steffen, hvis du ikke gør det. Bare sæt den i vandet. Tak, ja. Er du sikker? Okay, nu har jeg dig. Jeg har dig nu. Jeg har dig. Ej. Hvem henter sådan en? Er vi fra igen? Okay. Katrine, en eller anden hjælp lige med at holde bedre fast. Hold fast i hendes ben eller et eller andet. Hold fast i min arm. Sammenhold, for ellers bliver min anden nærmere også. Ja, det er jo ikke lækkert. Nu hiver du jo, ikke? Hiver du? Vi kan ikke, så drukner vi. Nej, det gør vi ikke. Nej, det er fordi, vi gider ikke have vores tæer. Det er fordi, Ja, det gør. Jeg lugter død fisk. Det er nok fordi Simone kaster mig i vand, og så kaster mig i vand bag. Jeg kaster den i vand. Ja. Prøv at passe på. Det tænder hende.